Nu filmer jeg. Okay. Hej Sandra. Hej. Hvad skal jeg smage af? Simpelthen tomater. Aha. Men det er pepperfruit. Det er pepperfruit. Ja. Ja. Det er sådan den lidt afmålte bjørk, vi møder her i dag i køkkenet. Lidt afmålt. Nå, det er fri. Er det ikke samtidig med baning? Jeg synes, du skulle ud og filme baning 5. Det gør jeg også. Vi tager noget baning. Hvordan er der at være i køkkenet? Det er meget godt. Det er godt med vores kontaktgruppe, så det er fint. Okay. Ja. Men det kan godt være lidt hårdt nogle gange. Ja. Så du snakket om, at du føler lidt afskåret fra... Ja, man står ikke at snakke med så mange af de andre nogle gange. Så man savner lidt kontakt med alle de andre. Ja. Ja, det er fint nok. Det er godt. Jeg vil vandre ud og filme noget baning. Det synes jeg, du skal. Hej hej. Skal vi vinke? Og de bærer simpelthen skolens berømte flyt her, som vi har hver dag, som er frisk og lækker. Og hvad så, Simon? Hvordan er det at være i køkkenet? Det er godt. Det er godt med så mange pauser. Hvordan er det med ham, Jan? Opfører han sig ordentligt, ham, Jan? Simon, hvad var det, du sagde? Hvad sagde du? Det var godt med så mange pauser. Pauser. Nej, dem kan du altid få, når du bliver gammel. Ej, det er også sjovt at være i køkkenet. Ja, det er godt. Du kan sige, at du er glad for at være sammen med mig. Ja, det er jeg også. Og så kan du sige, at du er glad for at slippe lidt for Finn, måske. Hej. Hej. Hvad så? Jeg skal lige interviewe jer to. Kan I lige stille jer ved siden af hinanden? Og så højt. Goddag. Hvordan er det at være i køkken? Det er fint nok. Man tænker på skolen. Jeg slipper på skolen. Ja. Hvad skal I lave i dag herude? Vi er på spisesal. Så I skal ordne borde og... Feje og tømme grisespanden, og så skifte skraldespanden. Ja. Er der gode pauser i dag så? Ja, det er den bedste. Okay, det er godt. Vi ses. Hej. Hej. Som der er en lille smule arbejde i, ikke Anders? Hvad? Som der er en lille smule arbejde i. Ja, der er fucking meget arbejde. Hvornår får I fri i dag? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, det er aften, der vil være, synes jeg. Ja. Det gør det hurtigt. Det er hurtigt? Det gør det hurtigt. Hvad siger du? Okay. Er du træt i dag? Okay. Jeg er fandme også træt, mand. Har I glemt at sove i nat også? Jamen, jeg var til triathlon i går. Nå, okay. Hvordan gik det? Det gik fint. Du får resultaterne at vide efter eftersøgning. Okay. Så. Ja, genialt. Jamen, det var så meget særligt. Fuck dig, Jon, du er ude af holdet. Hvad laver du, Jon? Du skal på humørbord. Så er Jon bare stå over til de andre. Det må man jo gerne. Det er i dag, man gerne må blande jo. Er det det? Det var godt. Skal vi også møde efter frokost? Ej, du har luret, Adam. Kender du den ikke, Finn? Så går vi til Enkebæl. Kom nu. Vi synger med. Vi synger med. Så går vi til Enkebæk. hjemme over dansehal. Der er god musik Og kulørte lamper. du skal være sur og bleg. Sammen fanger denne vej. Der er også plads til dig. Jon, der skal nogle trommer på os. Magt op, hvem land.